vist variationsformen. Til det der skal vi bruge enhedscirklen, og der har vi indtegnet nogle hjælpetrekanter. Først så vil vi give nogle navne til nogle af de vinkler, vi har. Vi kalder dem A, B, C. Og så kan vi ligesom finde ud af, hvad der gør skælde for dem her. For at vinde vinklen A, så ved vi jo, at sinus til A det er modstående over hypotenusen. Fordi vi har en enhedscirkel, så er hypotenusen jo A, B, og den er lige med 1. Så derfor er det BC over AB, altså bare BC. Det samme gælder også for cosinus. Altså AC over AB, AB er 1, og derfor er det bare AC. Det næste, vi gerne vil finde ud af, det er længden af det her stykke kaldet DC. For at gøre det, kan vi bruge tangens til B, men defineret som modstående over modstående til modstående til det er DC. Udslægtning til det er AC. Vi ved fra tidligere, at AC det er lige med det samme som cosinus til A, så det sætter vi ind på AC, længden af AC's plads og får længden af DC er lige med længden af cosinus til A lige med tangens til B. Det kan vi så omskrive til, at vi isolerer længden af DC er lige med tangens til B gange cosinus til A. S vil nu finde sin AD, og til det kan vi bruge sinus til B. Og sinus til B det er samme som modstående divideret med hypotenusen, som er sin af DC divideret med AD. Og vi ved før, at DC det er det samme som sinus til B gange cosinus til A. Og derfor kan vi bare isolere sin AD, og så får vi, at sin AD er det samme som tangens til B gange cosinus til A divideret med sinus til B. For at komme videre med vores bevis, så skal vi definere tangens på en ny måde. Vi ved, at sinus til x er lige med modstående over hypotenusen. Det må betyde, at det modstående er lige med sinus til x gange hypotenusen. Vi ved også, at cosinus til x er den hosliggende over hypotenusen, det betyder, at den hosliggende er den cosinus til x gange hypotenusen. Hvis vi så sætter det ind i vores tangens, får vi følgende, at tangens til x er lige modstående over hypotenusen, eller tangens til x er sinus til x gange hypotenusen, over cosinus til x gange hypotenusen. Men når det går ud med hinanden, de der to hypotenuser, kommer det bare til at hedde, at tangens til x lige med sinus til x og cosinus til x. Vi vil nu finde en ny definition af AD. Så fra før der har vi jo, at tangens til B er lige med sinus til B. Det kan vi nu sætte ind i vores gamle definition. Så derfor får vi, at AD er lige med sinus til B gange cosinus til A og cosinus til B gange sinus til B. Sinus til B går ud med hinanden, og derfor får vi, at AD er lige med cosinus til A og cosinus til B. Hvis vi definerer vinklen DAB, som den her vinkel her, vil jeg sige den store vinkel A minus den lille vinkel B. Og for at komme lidt videre, så skal vi også have fundet de to vinkler ADC og ADB. Og for at finde vinklen ADC, så ved vi, at der er en lille trekant her, er der 5 streger her, og så er der en vinkel B her. Så vi kan finde vinklen her, ADC, ved til 180 minus 90 minus B. Så får vi det til vinklen, som er 90 minus B. Og for at finde den anden vinkel her, som er ADB, så tager vi egentlig bare 180 grader, som der er billeder her, minus den her vinkel, vi fandt før, som er 90 minus B. Og så får vi det til sidste 90 plus B. Yes. Vi er nødt til at finde ud af, hvad længden BD er. BD det må være BC, altså den lange side her, minus længden af DC, altså det her lille stykke her. Vi har tidligere fundet ud af, at BC det er det samme som sinus til A, og at DC det er det samme som tangens til B gange cosinus til A. Hvis vi prøver at sætte det ind på deres pladser, så får vi, at BD er lige med sinus til A, minus tangens til B gange cosinus til A. Vi vil nu bruge sinusrelationen for vores trekant herovre. Sinusrelationen er givet ved sinus til A over siden A, lige med sinus til B over siden B, lige med sinus til C over siden C. Og vi bruger den jo så på vores trekant ABD herovre. Vi vil ikke bruge det sidste led, for det er ikke relevant for os. Det første led, vi har sinus til A, som for os er lige med sinus til A minus B. Og så har vi også siden A, som vi har regnet ud fra tidligere, lige med sinus til A minus tangens til B gange cosinus til A. Og så har vi sinus til B, som for os er sinus til B, og så skal det være over siden B. Siden B er egentlig AD, som er givet ved det her, så i stedet for at dividere med en brød, så ganger vi med den omvendte. Så vi får, at det er sinus til B gange cosinus til B over cosinus til A. Nu er der sinus til B og cosinus til A, og sinus til B det er lige mere som
Modstående defineres med hypotenuse, som er AC over AB. Og det er det samme som AC. Og cosinus til A, det er samme som modstående. Eller den huske. Og det er A her. Det er som er A. Og så får vi så AC. Og det er så V. Og V er cosinus til A. Og sinus til B, det er lige med AC. Så vi sætter den her. Så går det lige ud med. Og det får os sinus til A minus B, sinus A minus sinus til B, cosinus til A, alt sammen som cosinus til B. Vi har så vores ligning fra før, så vi bare har omskrevet lidt, vi har ganget det her led over. Og nu vil vi så sådan finde den sidste ved at omskrive det sidste. Vi tager her, og så ganger vi cosinus til B ind, så vi får det her led i stedet for. Og vi har så fra før tangens til B er lige med sinus til B og cosinus til B. Det kan vi så sætte ind, så vi får den her ryg, cosinus til B, og så ud med hinanden. Hvilket så vil sige, at vi i sidste ende har sinus til A minus B er lige med cosinus til B gange sinus til A minus cosinus til A gange sinus til B. For at bevise en af vores andre additionsformler, skal vi bruge den additionsformel, som vi beviste lige før, som er, at sinus til A minus B er lige med det samme som cosinus til B gange sinus til A minus cosinus til A gange sinus til B. Så for at bevise den, der sætter vi B til, at det er lige med det samme som minus B, og får dermed, at sinus af A plus B er lige med cosinus til minus B, gange sinus til A minus cosinus til A gange sinus minus B. Men det her minus B, det kan godt være lidt irriterende, så vi prøver at få det skiftet ud på en måde. Vi ved følgende, at cosinus til V, det er lige med det samme som cosinus til minus V. Altså, at den cosinusværdi, vi får i den her vinkel, altså det her stykke her, det er det samme som den negative vinkels cosinusværdi. Det kan man se her er illustreret. Vi ved også, at sinus til minusvinklen, altså sinusværdien til den her vinkel hernede, det er det samme som den negative sinusværdi til vores normale vinkel. Altså hvis vi tog den negative værdi af den her sinusvinkel her, så er det det samme værdi som den her. Ved hjælp af den information, så kan vi sætte, at i stedet for cosinus til minus b, så skriver vi bare cosinus til b. Og i stedet for, at vi skriver sinus til minus b, så skriver vi minus sinus til b. Så ved at vi lige, at minus gange minus, det giver plus, så kommer der til at stå til sidst, at sinus til a plus b er lige med cosinus til b gange sinus til a plus cosinus til a gange sinus til b.